Jeg er vandforsyningschef i VandCenter Syd, og vi forsyner 171.000 borgere, hvor vi jo alt har 52.000 målerinstallationer. Vi valgte at være med i den her felttest, fordi det gav os en god mulighed, en god lejlighed til ligesom at få afdækket et område, som vi havde set igennem længere tid, at lækagetabet det var højt. Vi ligger langt over 10% i det område. Forløbet med felttesten det er jo foregået sådan, at vi har fået installeret 520 målere, som kunne lækagelytte på stikledningerne. Og derved kan man ligesom se, at der er et støjtal. Der er så også fundet 6 lækager i det område der i første omgang. Ja, så ude på Kronjordløkken 248 viste sig, at der var et brud lige tæt på målerinstallationen. Det viste sig at være nede i badeværelsesgulvet, hvor man fik hugget lidt fliser op der. Og der viste sig, at det var den her installation, hvor der var skubbet et galvaniseret jernrør ned i et pælrør. Og så var der en utæthed lige ret efter der. Det er klart, at hvis den har fået lov at leve rigtig længe, så ville det jo selvfølgelig have givet nogle store følgeskader, det er der ingen tvivl om. Så det var meget glade for, at det lige blev løst så simpelt. Ude på Kronhjortløkken 60, så der fandt vi jo en lækage, som lå under et betongulv ude i et udhus, jo, sådan set, som lå lige tæt op af huset. Den viste sig at være på 400-500 liter i timen, og det viste sig at være sådan lige en halv meter før vandmåleren ude i skuret. Og lige snart man fik hugget fri der og sat vandtryk på igen, så kunne man også se, at der stod en fin stråle vand ude der. Det er jo klart, at hvis man ligesom kan imødekomme og fortælle, at der er nogle problemer i deres installation, så de undgår at få nogle store skader på deres bygning eller på deres installationer andre steder, så er de jo glade. Så det er da en service, vi vil fortælle om, at den både kan finde lækage efter måleren, men rent faktisk også finde lækage før måleren. Så vi vil helt klart overveje, hvor mange af den type målerinstallationer, vi vil montere ude i vores system. Men det her kunne jo også bruges til måske at prioritere nogle områder, hvis det viste sig, at der var mange steder, vi fik signaler, når vi nu havde. Og hvis vi monterede en stor procentdel af den type måler her, så ville det kunne pege på, hvor var det mest nødvendigt at få renoveret jeres forsyningsledninger. Få en større detaljeringsgrad af det i hvert fald. Men der er ingen tvivl om, at jo flere meldinger vi får fra vores systemer om, at der er lækager på det og det stik, og der er lækager der og der, jamen så vil vi også være mere aktive og sandsynligvis også få nedbragt vores lækagetab yderligere.